Inde bag mig har vi lige kørt orgasme-workshop, og det var Lene Stavngård, der viste lidt om, hvordan piger og drenge kan få meget bedre orgasmer. Og inden workshoppen, der talte jeg med Lene backstage. Nu er I på Roskilde i år på det, der hedder Rising, hvor I skal lave orgasme-workshop. Hvad kommer det til at bestå af? Jamen, orgasme-workshoppen kommer jo selvfølgelig til at handle om sex og orgasmer, men også om det, som vi arbejder med til daglig, altså det med grænser, og både egne grænser, men også andres grænser. Og hvad kommer deltagerne til at kunne opleve? Jamen, deltagerne kommer blandt andet til at lære meget mere om deres egen krop. Så jeg fortæller nogle ting, blandt andet om hvordan både mænd og kvinder er skruet sammen for neden. Og jeg kommer også til at have en maler, der maler samtidig. Og så jeg vil jo ikke afsløre for meget, hvad der foregår, men det vil helt sikkert være noget, som de fleste ikke ved noget om i forvejen. Så hvad drømmer du om på vegne af Danmark og seksualitet, hvis du kunne drømme stort? Hvis jeg kunne drømme stort, så kunne jeg drømme om noget mere mod og noget mere accept. Altså at man tør at fortælle om hvordan det sådan egentlig rigtig er. Lidt ligesom der bliver talt meget om unge mennesker og Facebook, hvor der ofte bliver talt om, at vi altid kun fremviser de gode sider af os selv. Så vi stræber efter den perfekte krop, og vi stræber efter at have god sex hele tiden. Så tror jeg, at vi skal være bedre til egentlig også at turde snakke med hinanden om de ting, som ikke er så fede. Nå Lene, så er første orgasme-workshop overstået. Hvordan gik det? Jamen altså, jeg synes jo, det gik rigtig godt, særligt fordi jeg synes, der var noget rigtig god sådan action for publikum. Jeg bliver jo helt vildt glad, når der er nogen, der tør at dele nogle faktisk ret personlige ting, synes jeg, der blev delt undervejs. Og så synes jeg, at der var en god stemning i teltet. Jeg lagde mærke til blandt andet, at der var nogle kærestepar, der var kommet, og det er jo ret fedt, fordi at pointen med den her workshop er jo også, at man begynder at kunne tale sammen om det, og tør at tale om sex sammen, og bryde tabuer sammen. Jeg synes 45 minutter gik vildt hurtigt. Det er alt for lidt jo, men det er jo alt for lidt, når man skal fortælle så mange ting. Har du fået mere eller mindre håb på seksualitetens vegne? Jamen, det synes jeg er et svært spørgsmål, fordi at jeg tænker, at så meget... Jeg kunne noget jo ikke sådan, ligesom at snakke med alle, men på mange måder, så synes jeg, at ungdommen i dag er rigtig modig, og bare det, at der kommer så mange, der tør være med til en orgasme-workshop, hvor de ikke ved, hvad der skal ske, det giver mig håb.